Ti stille, far. Han synger ligesom ikke. Ja, jeg er ligesom. Ej, det er mig igen. Min far, han er lidt dum, så... jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre af ham. Jeg tror, jeg skyder ham eller sådan noget. Han er skide til ham. Det kan han. Men det her, det er sådan en lille specialudgave af det, vi nu laver af episoden. Det er bare sådan lige, hvor I ser mig. Og min fætter, han er ikke lige her, fordi han er hjemme for sig selv. Og så prøver jeg bare lige at lave en lille episode. Ikke sådan en episode med spil, men sådan med mig selv. Og jeg kan vise jer en mega nice noget på så. Min nye computer, nemlig, jeg skal vise. Se hej, Oliver. Hej. Hvad er det? Ej, jeg giver ikke, du skal have billeder om. Jeg heller ikke. Ja, jeg har sagt hej, Oliver. Ja. Bare lige vise noget til mine seere. Windows 8. Nice, ikke? Nå, men det var farvel for den her episode. Eller specialepisode. Vi ser mit nice fjernsyn på så. Wow. Ja. Nu så er det farvel. Vi ses en anden dag. Hej hej.